med dommerstemmerne 2-1. Reklametrummerne havde på forhånd fortalt om en bokser med udpræget fighter-egenskaber og et knockout-slag, som Kalule skulle vogte sig for. Men det holdt ikke rigtig stik over for den teknisk set fortrinlige Kalule, der hurtigt blev klar over, at han var på vej til sin 26. professionelle sejr i træk. Ayub her til venstre virkede stiv i sine bevægelser, var langsom i sine slag, og med sin lige højre bestemte Kalule hele tiden, hvad der skulle ske i kampen. Første omgang lavede Ryo nogle formålsløse sving, som bragte ham ud af balance, og som i hvert fald viste Kalule, at han havde mulighed for at fælde Ryo, når lejligheden bød sig. Ryo arbejder det meste af tiden med sænkede parader, og efterhånden som første omgang nærmede sig sin afslutning, så var det mere eller mindre tydeligt i hvert fald, at Ayub i sammenligning med Kalule kun var en middelmodig bokser, og at der kunne komme en afgørelse når som helst i kampen. Kalule undviger lidt. Omgang satte Kalule tempoet i vejret, mens Ayub stadig noget forgæves forsøger at få et stød placeret på Kalules kæbe. En eneste kamp i sin professionelle karriere, nemlig den mod japaneren Kodo. Og det er jo japaneren Kodo, som Kalule formentlig inden så længe skal bokse VM-kamp imod. Læg mærke til, hvor åben Ayub er. Kalule bevæger sig rundt i bokseringen.
ventende på muligheden for at sætte det afgørende stød ind. Og igen nogle vilde sving fra Julio, som slet ikke rammer Kalule. Anden omgang kommer så afgørelsen. Kalule finder med højre hånden, krydser hårdt med sin venstre, går rent ind på Sydkoreanerens kæbe. Ayub må tage tælling og kommer ikke på benene igen under kamplederens tælling. Selvom han ikke umiddelbart bliver det grokken, så bliver han talt ud. Og altså en rovsejr til Kalule. Her kommer det i langsom gengivelse. Der krydser Kalule med venstre hånden, rammer rent ind på Ayubs kæbe. Og Kojo går i hullet og må altså tage tælling til 10, hvorefter han var ude af kampen.